Hej og velkommen til bloggen. Lige nu der er klokken, tror jeg, den er 2. Freja hun er lige vågen fra middagslur. Jeg tog også lige, jeg sov med hende, så jeg er lige vågen. Vi har ikke lavet noget specielt indtil videre. Jeg har lige fået de her ND-filter, som jeg lige viste jer pakke ud. Det var ordentligt til, at de kom. Det er egentlig nogle, noget, man putter på dronen på kameraet, så at den, så den lukker mindre lys ind, så man kan få det til at se mere cinematic-agtigt ud. Til jer, der ikke ved, hvad det betyder, så betyder det, at det ser mere filmagtigt ud. Ja. Så det vil jeg prøve at lege med her senere. Nu er der så ikke så meget lys, men for eksempel her i går, jeg var ude og filme, der var jeg nødt til at køre shutter speeden højere op. For at, at det ikke var overbelyst billedet. Og det gør jeg egentlig bare i kort træk helt meget, meget kort. Det betyder bare, at det kommer til at ligne lidt noget. Ikke hjemmevideo, men det kommer til at se mindre filmagtigt ud. Så dem skal jeg lege med her senere. Men lad os begynde down. Vi venter på, at min mor hun kommer hjem. Og så skal Freja hjem til sin mor. Så er vi fra afleveret af Freja. Nu går jeg lige ind i min købmand, som den hedder. Ved det ikke? Jeg skal lige have noget energidrik og noget mad. Lad os komme ind og få det. Så er vi kommet hjem. Jeg får lige en sandwich, som jeg købt. Så vil jeg sætte mig til at redigere nu. Og jeg skal bare redigere helvedes meget nu, fordi at jeg skal sådan redigere i forløb. Fordi at nu, når jeg skal afsted og sådan noget, jeg ved godt, at jeg ikke har fortalt, hvor jeg tager hen endnu. Jeg fortæller det heller ikke i dag, det fortæller jeg i morgen. Det er den 22. Jeg tager afsted, eller den 20. i dag, for jeg er den 21. Jeg tager afsted den 22. Så det giver meget god mening at fortælle om det i morgen. Men det ser vi lige på. Nu vil jeg i hvert fald sætte mig til at redigere, drikke en Monster og spise en lille sandwich. Nå, jeg sidder og redigerer lidt. Klokken den er 6:15 nu. Og så dumho, som jeg er, så jeg glemt, at jeg har et aftale her klokken 7. Hvor har min kammerat Bur, han kommer og henter mig. Og så skal vi over lave noget. Det er vel ikke casting-agtigt, det er det vel. Der er en, vi skal mødes med, den skuespiller, som vi så skal øve, eller se, hvordan det fungerer sammen og sådan noget. Og så kommer BJ-kongen. Det skal vi her klokken 7. Ja, tidligere i dag, der ringede Bure og sagde, husk nu, vi har den aftale her. Og så, ja, jamen, det kan jeg godt huske. Ja. Selvfølgelig glemt, mand. Idiot, jeg skal, altså, jeg plejer at skrive det ned i min. Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg ikke har fået det skrevet ned. Men jamen, det skal vi i dag nu her. Så det vil jeg lige læse noget tekst igennem. Jeg har allerede læst det lidt, jeg har bare glemt det i dag. Så jeg vil lige læse det igennem nu her, og så må jeg lige redigere den her video færdig, når vi kommer tilbage. Men det skal vi så også nu. Og jo, så er jeg ikke ude at flyve med dronen, fordi der har virkelig været tisvær det først. Nu er det begyndt at stoppe med at regne, og nu er det bare meget mørkt. Men ja, lad os se på det. Så er de ved ude, holder herude. Jeg har seriøst dronen. Den ene, eller jeg har dronen i den ene lomme i min jakke, og kontrolleren i den anden, og jeg kan bare gå med det helt normalt. Men der er nogle store lommer, den har, men det er fandme sygt. Så nu skal jeg lige overspille smart med den, men jeg tror, vi kommer. Jeg kommer ikke til at filme så meget til det der castingværk der, fordi at, ja, jeg skal ligesom være fokuseret på det. Men jeg tænker bare, at vi kommer ud i bilen og kommer derover. Du ser noget sejt. Ja. Og så vil jeg have en lommer. Har jeg bare lige sådan en controller, ikke? Og så i den anden lomme. Drone, eller hvad? Ja, så har jeg bare en drone i den anden lomme. Har du set den drone lige? Kan jeg købe mig igen, Kasper? Det er fordi droner, de giver åbenbart okay views. Den er rimelig afdanket. Uden propeller på. Uden propels. Så den anden er her. Nå, men så har jeg sådan, hvor jeg bare har fået en ny drone. Hvad hedder den drone der? Torkil. Meh. Hvad koster den? Pas. 69.000. Hvad sagde du? 69.000, tror jeg. Man skal have 12 batterier. Men har I tid? Nå, så er vi faktisk. Hvad hedder den der bil derfor? Så er vi faktisk færdige deroppe nu. Det tog ikke så lang tid. Jeg tror, vi har været der i
Ej, jeg ved det faktisk ikke. Jeg tør ikke engang byde ind med 2 timer. Ikke engang, tror jeg. Men vi læste bare lige rollerne igennem, og så skulle vi ligesom finde ham, der skulle spille Peter Nutt. Og der har vi så bare haft en skuespiller inde, som jeg synes faktisk var rigtig god. Så nu må vi se. Nu skal jeg ind og redigere lidt videre, og så laver jeg lige en opdatering. Jeg vil virkelig gerne ud og flyve med den fucking drone, mand, men når lige snart jeg kan, at vejret er til det, så er det fucking mørkt. Og jeg gider ikke at flyve rundt i mørkt, det er sygt nøjeren. Så ja, jeg kan ikke teste de der ND-filtre i dag, fordi solen har heller ikke rigtig været op sådan til at teste. Så jeg håber, jeg kan teste i morgen, bare lige så jeg kan nå at teste, mens jeg skal afsted. Men lad os komme ind og få redigeret. Så har jeg fået redigeret 3 videoer nu. Den tredje er på vej op, for klokken er ved at være 3. Den er 10 minutter i 3. Jeg hopper i sengen nu, så man redigerer vloggen i morgen. Jeg skal pakke task og sådan noget. Ja. Jeg fortæller i morgen, hvad det er, vi skal. Fordi der skal lige pakke af min task og sådan noget grej. Tak fordi I så med i dag. Og i morgen også. I morgen skal jeg selvfølgelig pakke, som jeg lige sagde, men i morgen står også på redigering. Det er fordi, jeg skal have en masse videoer og gøre klar, så jeg ikke skal tænke på det, når jeg er afsted. Men I får at vide, hvor vi tager hen i morgen. Vi tager alene afsted. Altså bare mig og jeg. Det er virkelig YouTube-agtigt at sige. Men mig og jeg. Ja og jeg. Mig og jeg. Vi tager afsted. Et sted hen. Vi skal flyve der. Det bliver spændende. Men alt det får vi at se. Eller det får I mere at høre om i morgen. Fortæller jeg kort om det. Ej, jeg skal da ikke fortælle i morgen. Vi ses i hvert fald i morgen, så hvis I er interesseret i at høre, hvad fanden det er, vi skal. Så tune ind i morgen. Så ses vi der. Jeg håber, I ser ikke lige snart, den her video, den er rendt derude og lagt op. Vi ses i morgen. Hej hej.